De Niro har gjort det, det har danske Kim Bodnia også levet sig så meget ind i en rolle, at det faktisk er blevet til den person, de spiller. Og i anledning af, at det snart er løbet af jul, så har vi fået besøg af en, der har levet sig så meget ind i sin rolle, at han lige nu er flyttet op på et loft. Olle, godmorgen og velkommen. Godmorgen, Morten. Du er jo nisse, ja, i det civile liv kendt som skuespiller, Christopher Fabricius, det kommer vi ikke så meget ind på. Men du har besluttet dig for at sidde på et loft og skrive din store nissebog, for ligesom at rigtig komme ind i rollen som nissefar, som du spiller fra på torsdag i jul. Hej, i Gammelby på Folketeatret i København. Ja. Hvor lang tid har du siddet deroppe på loftet? Jeg har boet op i 300 år, Morten. Ja. Så er jeg nødt til at spørge, hvorfor? Jamen, hvorfor har jeg boet på loftet? Jeg er gammel hedenisse jo, og så er jeg flyttet ind på loftet for 300 år siden. Det jeg så lige skal forklare her i det, det er så nok godt. Vi talte i går med en skuespiller, der hedder Christoffer, som ligner Olle lidt. Og han har så boet på det her loft i 8 dage for at komme ind i rollen som Olle. Og det der så er vigtigt, det er, at Christoffer så ikke må falde ud af rollen som Olle. Så vi bliver i Olle-universet nu, eller hvad? Ja, så kan jeg måske komme med lidt forklaring rundt omkring. Okay, så er jeg nødt til at spørge, Olle, hvad laver du op på loftet? Hvad får du dagen til at gå med? Tak fordi du spørger, Ida. Og må jeg sige, Peter Tanum, du ligner en rigtig nisse. Ja, jeg sidder oppe på loftet og skriver i min nissebog, hvor jeg skriver alle mine memoirs. Jeg er i gang med at skrive om hele mit liv med Marie og ungerne. Jeg er gift. Jeg har 4 børn. Puk, Lasse, Anja og Oscar. Og så sidder jeg og snitter. Jeg er i gang med at snitte den her pind, som er et, jeg tror det skal ende med at blive et billede af en lille statue af Stalin. Og så på den anden side skal der være et lille billede af måske Peter Tanum. Det vil være godt. Det ved jeg ikke. Jeg ved, at Olle ved, at han skal være med i en forestilling. Ved du, at du skal være med i teaterstykket? Jeg ved godt, at jeg skal være med i teaterstykket. Jeg spiller med i teaterstykket i jul i Gammelby, hvor jeg skal spille en nisse. Men den nisse, jeg spiller i teaterstykket, Morten, den er jo ikke som den nisse, jeg er i virkeligheden. Nej. Jeg er jo tænkt i et teaterstykke. Ja. Det er jeg jo ikke i virkeligheden. Nej. Og hvordan har du så forberedt dig til rollen som tyknisse? Nu bliver det meget, nu har vi en skuespiller. Jeg får en lille mave på, ja. Og så går jeg rundt og forestiller mig, hvordan det må være at have en tyk mave på, ja. Og så tryller jeg meget i forestillingen, men nisser tryller jo ikke i virkeligheden. Nej. Altså, hvad lever du af deroppe? Hvad lever en nisse? Jeg lever af alle nisser. Hvor folk kommer til mig. Menneskene er meget søde til at komme op med mad til mig, især dem fra teater, som kommer op med mad til mig. Vil du have noget grød? Ja, men problemet er, Morten, og nu må jeg sige det lige ud som det er. Hvis jeg spiser sådan noget grød her, jeg er allergisk over for mælkeprodukter. Ja, okay. og kanel. Så jeg tåler ikke, jeg får udsat af kanel. Jeg skal bare lige forklare det. Fordi at skuespilleren, som vi jo talte med i går, Christoffer, som ligner Olle rigtig meget. Han har faktisk boet op på det loft i 8 dage. Hans telefonsvar er blevet til Olle-telefonsvar. Når han går på gaden, så skal han være Olle. Og han har så et kodeord, der hedder bæver. Hvis han vil ud og sige en rolle, så skal han sige ordet bæver til sine venner, så ved de, at så er det ikke Olle. Har du brugt det endnu? Har du brugt kodeordet? Det ved han jo ikke. Han er jo nisse. Han er jo ikke Christoffer. Så kan man mærke, det bliver lidt svært nu. Det er godt, jeg mærker, at det bliver et rigtig langt interview. Kender du det program, der hedder Natholdet? Nej, jeg vil bare sige, hvis du ser det i aften, så kunne jeg forestille mig, at man komme klip med på det interview, men lad det være. Og lige vil bare sige, tusind tak for besøget. Tak selv, Morten. Tak for besøget, og held og lykke. Tak, Ida. Med det hele. Tak for det. Og det er jo på torsdag. Det er på torsdag, ja. På Folketeatret. Der spiller vi premiere, ja, i jul i Gammelby. Gå på sammen med mine venner. Og hils Christoffer, hvis du møder ham en dag. Ja, der er vist bare tilbage at sige rigtig god jul til jer alle sammen, og vi ses.